I cover the waterfront. Han er i arbejde. I'm watching the sea. Hvad laver tyskerne egentlig derovre? Will the one I love be coming back to me? Ja, på stedet er der en lang tradition for ikke at lade sig distrahere af virkeligheden. Hvorfor ikke? I cover the waterfront in search of my love. And I'm covered by Alice. A starless star. Fyldt til teater. Der er der! Well, here am I. Painfully waiting, hoping and longing. Oh, how are you? Where are you? Are you forgetting? Frau Berggren? Amanda? I cover the waterfront. I'm watching the sea. For the one I love must soon come by to me. Nogle gange så gør man noget uden at tænke over, om det nytter. Det er bare fordi, at man må. Sie sind ein guter Mensch. Das sind Sie. Du er en snob, Edvard. Og det har du altid været. Hvad var det, mor? Så meget, at det er værd. Der er ikke noget som en lille krig, der sætter gang i fortalsomheden. Så til sikkert, at det er sikkert klogest. Jeg skal ikke smære, hvad er så klogest.